να σου πει ένα βόλο, Λότα! Ομαλικά με έλεγε! Πάντ! Δεν κάνε Έλα πόλε, κύριε, δεν ξέρει τι τρίμα πόλε, χάμε. Είμαστε! Λίκια σε βίλια, μη τάπα σπέλαρα με, κομμέ! Βίλια, σε πέρασε, Yoba. Mohammed, come! Give me a minute.
Varför då? Ja! Va? Varför gör du inte det? Wow! Ja, det var bra. Två ägget. Ja, bra. Bra! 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 Nego, för du väl! Och Elias! Ja, det var fin där. Det är bra. Sätt tån, Mats! Jobba, röda! Jobba! Kom igen, Kasper! Kom här, lite Albert! Bra jobbat, killa! Bra, Lukas! Ja, så er vi direkte fra Eskildskoppen, og klokken den er blevet 7 om aftenen, og BSV 01 har lige afsluttet deres anden kamp. Vi har taget en af spillerne ud til et lille interview her, det er Sebastian. Seb, hvordan synes du kampen, sidste kamp gik her i dag? Altså, det gik fint nok. Jeg synes, vi lukker dem fint ned, og så måske slipper vi lige til sidst, så de får en mål. Okay, jeg synes, det gik meget. Super. Vi bemærkede ud fra siden, at du lavede det første mål i dag, altså kampen her. Nej. Gjorde du ikke det? Jeg lavede sidst på det. Er du lavet sidst på det? Okay. Så lavede du i hvert fald mål til 2 eller 3-0. Et godt langskud, der sad rimelig godt nede i krogen. Ja, det... Fortæl, hvad skete der der? Nej, men det var faktisk på et hjørne, og så en af deres forsvarsspillere, han prøvede så at sparke den væk. Okay. Så kommer den hoppen, og så flugter den. Er du tilfreds med holdets præstation i dag her? Ja. Også i den sidste kamp? Hvad med i morgen? Hvordan ser du i morgendagen? Tror du, I kan gå til den igen og bevare modet? Okay, hvad synes du om grillpølserne i dag? Jeg smagte dem faktisk ikke. Fik du slet nogen? Nej. Fik du ikke nogen af Peters grillpølser? Jeg tænker det. Okay, godt. Så prøver du igen i morgen. Der skal vi have pølser igen, ikke også? Tak skal du have, Sepp. God kamp i morgen, ikke? Tak. Godt, tak.